Nissefolket blev fordrevet af de onde norsårer. Til al held fik nisserne den store bog med sig, for faldt den i norsårernes hænder, ville verden være fortabt. Alle nissernes huler blev ødelagt på nær en eneste, som norsårerne aldrig fandt. Olf, kunne du huske, at vi har stalt den store kasse med julepynt hen? Vi skal jo snart, han gjorde klar til jul. Altså, vi må ikke lide. Jo, men det er kun jul hjem, man får. Der er stedet. Ej, han. Der hedder Benny, ikke? Benny Jensen, ikke? Det sagde hun også i går, ikke? Shit! Olof! Stein und Arista! That's a good winning, Hansi. Can you again take that? So babe, we dip with thou. So babe, we dip with thou. That's a good winning. Maybe we can use that in another house, need. Alt er sådan. Gud, hvad sagde jeg sådan? Det er bare rent. Vi får et akvivet afbetalt. Vi skal ikke have noget afbetalt. Vi køber noget til at skabe af kontant. Det er bare rent. Men så, at der EDB, vi skal jo brænde sammen, så vi kunne ikke sige noget. Jamen, den sliv ikke gønser, så meget time har vi da heller not. Okay. Ja, det er bare det egentlig. Jeg mener, det er bare mærkeligt. Ja, Benny, jeg ved ikke, du hører bare snart lige om i telefonen, men altså, hvis jeg så 1000 swat, og det ved jeg ikke engang, om jeg gjorde, men hvis jeg gjorde, så er det altså ikke noget med penge at gøre. Det er fordi, jeg har sådan en møjs 1000, lige præcis, ja. En møjs 1000, en swat møjs 1000, 1000 swat, som jeg skal sælge for Jens, som jeg kender. Det har du aldrig sagt noget om. Nej, men det er også noget, der lige er blevet bestemt her i dag. Jamen, hvem er som du skal have det for? Ja, det er bare dejligt. Jamen, hvem er som altså, du... Altså, det er bare dejligt.